hvor dommeren vil det, vi tager. Vi har forberedt hjemme, altså. Så budskabet var egentlig meget her at sige, når vi snakker Atavasa og kombinationer osv., vælg nu de ting, som I gerne vil bruge videre, som I gerne vil bruge, når I laver Jigovasa, som I gerne vil bruge, når I laver Fighting, som I gerne vil bruge, når I laver Duo. Træn de ting på puder, som I skal bruge videre. Det behøver ikke være separate ting. Det samme med Fighting. Vælg noget, som jeg kan rigtig godt lide, nogle af de ting, man vælger Fighting og bliver skarp på timing. Og så noget af det, som man føler, der skulle også være rart i en, en Jigovasa-situation. Man kan sagtens træne nogle ting Fighting-agtigt, som også fungerer i Jigovasa-sammenhæng. Og du games, ja, der bliver lidt hukommelsesøvelse, men frem for alt, når vi træner, så er det jo reaktionstræning. Så bliver det rigtig meget reaktionstræning, det her, at forholde sig til et pre-attack lige pludselig, som vi jo ikke altid lader sig på. Så det har alt sammen en kerne omkring B2, så for at hænge sammen. Gør mere.